Welcome back. This is Julia and Amalia's kitchen. Julia, she is sick. Hallo, Jeg tror, det er noget, som hun har banket ned. Vi gør det altså. Hallo guys, velkommen til Julia og Malles køkken. Det her det ender på vores YouTube-kanal. I have an onion. Nøgen. Og sojasauce. Sojasauce, hvis vi håber på det. Und the pasta. This tomat. Og så vil ellers der lige komme ud af det her magic bitch piss. Right now, jeg koger lige noget vand i til det der pasta der, ikke? Ser kvindemenneske. Vi fucking kukker det her. Om vi gør. Tomatpuré i skål i. Ja. Jeg kan ikke sige, at vi ikke kukker, mand. Prøv lige at overveje det her. Det er så... Wow. Spicy. Så kan vi lige... Status, guys. Vi har anrettet med ost ovenpå. Vi har kokeret, og det smager low-key frøderen. Det smager faktisk low-key frøderen. Godt så. Kokeret. Der er bare blød i vejen. Hej, blad. Okay, try this at home. Do try this at home. Vi skal nok lægge en opskrift ud, hvis der er nogen, der tør. Dygtig, good boy.